Halløj, og velkommen til den her video, som starter sådan lidt, velkommen til. Jeg spillede sammen med Bimse, og vi havde nogle rigtig frustrerende games. Det der skill-based matchmaking, det er bare ikke lige så godt. Man mødte vildt mange tryharders, vi fik en anden plads, en tredje plads, sådan lidt forskellige. Så det er klippet sådan lidt sammen, meget klippet sammen, fordi der skete virkelig mange frustrerende ting, så jeg klippede sådan meget det sammen, fordi det er måske nogen, som synes, det er sjovt. Og så blev sådan lidt, til sidst, der blev lidt meget tiltet på, fordi det gik dårligt, men så fik vi også at vide, vi læste lige Twitter, at sæsonen er udskudt. Så den stopper først i juni, så det er 2 måneder ekstra. Så det var sådan, vores tanke med det, det er, fuck Epic for det første, fordi det er pissiterende. Men den eneste måde, de kan redde det på, jeg vil også gerne spille på den her sæson, 6 måneder endnu, hvis de fjerner skill-based matchmaking. For så kan man hygge sig, når man spiller. Jeg hygger mig på samme måde, når man spiller Fortnite nu. Og det er derfor, jeg overvejer, at man skal til at spille noget andet. Jeg vil stadig også spille Fortnite. Men som sagt, jeg er begyndt at lægge Minecraft op. Og det går, at jeg ved godt, at der ikke er så mange af jer, der ser det. Og det er også fair nok. Jeg hygger mig med det. Så derfor så spiller jeg det, og derfor lægger jeg det også op. Så jeg overvejer, at man skal finde noget andet også, så jeg kan lave noget andet en gang imellem. Fordi Fortnite, det er lidt... der er sgu ikke så meget ved det lige nu. Ja, jeg synes, det er lidt trist. Inden selve videoen, der viser et lille klip fra, jeg spillede før i dag med en veninde, fordi jeg skulle hjælpe med at klare nogle challenges. Og der optog jeg ikke, for det er det, hun ikke kan gøre. Men jeg fik lov til at lige gå ind i replay, og så selvfølgelig optage det der, hvor jeg lavede sådan et fint no-scope. Og så lidt clickbait, jeg kalder videoen noget med no-scope sikkert, fordi det er ikke rigtig så meget med videoen at gøre. Men det var et no-scope, og jeg synes, det var fedt, og jeg var virkelig hyped, da det skete, så det er lidt ærgerligt, at jeg optog min reaktion. Sådan er det. Jeg får lov til at se det alligevel. Her kommer videoen. Okay, jeg tror, jeg har fundet det her. Så jeg satte den i gameplay ind på det her. Så jeg kaster en crash pad. Jeg kaster en mere crash pad. Jeg tager heavy sniperen frem. Bum! Og det var i hovedet. 375 damage. Det var episk. Og jeg var mega hyped, da det skete. Og sådan, jeg ved godt, altså no-scopet. Det var sådan, jeg var stod næsten lige i hovedet på ham. Så det er ikke, fordi det er sådan svært at ramme. Men det er bare sådan processen op til. Det var nice. Det var rigtig, rigtig, rigtig lækkert. Og jeg var kæmpe hype. Og jeg var virkelig til at jeg ikke blev kortet. Men ja, jeg sad og var spillet for sjov. Og hyggede lidt. Så det er lidt ærgerligt. Men jeg tænkte, jeg vil lige vise det her i replay. Fordi jeg var kæmpe hype over det selv. Han slow os her. Skal vi lige... Okay, jeg ved godt, så fedt er det heller ikke. Jeg synes, det er fedt. Ej, jeg skulle lige have 360. Det havde været endnu bedre. Pam! Ej, ja. Lækkert kill. Nå, nu skal jeg nok, stoppe. Lad os komme i gang. Nå, jamen vi spiller jo skill-based matchmaking. Så vi får enige, så det du siger. Åh, selvfølgelig. Hey, Ramp edited den, satte en ny væg på siden af den, og... Og så døde han. Han er en banan. Jeg kan godt se, at jeg kom løbende ind mod huset, og kunne se sådan en væg, der blev edited inden for vinduet. Ja, men altså... Først ham. Ja, yeah, kom så banan. Åh, det er en banan. Nej, banan. Jeg tror det var kæledyr derfor. Hvorfor fandt hans backbling, da han tjekkede? Jeg tror ikke nemlig, at de skinbimse. Nej. Dit night skin der. Ja, det er så en anden ting. Jeg føler ikke, at jeg kan bruge det at skinne, for så bliver jeg bare træet og fokus og rømmer. Der er en grund til, at jeg aldrig bruger det Dynamo-skin, som jeg faktisk synes, det er pænt nok. Det er fordi, det er blevet sådan en tryhard-skin, så jeg ikke bruge det. Okay, chill out, boys. De har sat cones og muligheden. Ja, de er... Yeah. Ej, please knock sig selv, det kunne jeg fucking grine om. En skaldet, knocked. Han er over. Ja. Han er skjold. Han var ned. Han er 1 HP. Ned. Jeg har også 1 HP faktisk, så... Så wall replacer et fucking hus. I 1 minut in game, altså. Ej, det må godt fikse snart. Det kunne være meget længere. Det er sikkert fucking bare adapter, hvis de har ud i hovedet på os, altså. Ja, det er rigtigt. Nå, jeg har det. Nå, ja, for fanden. Bimse, der er der lige en dårlig teammate, det kan jeg også se. Det er derfor, du gammelt har flip-trucken. Det giver faktisk god mening, det hele. Ja, ikke? Jo, lidt. Jeg har lige glemt, at jeg havde minis.
Det er fandme lige før man overvejer at lave en ny account. Bare for at spille mod nemmere spillere. Ja, yeah, true. Eller så skal de bare tilføje de der limited time game modes noget oftere, fordi der er vist ikke skill based i. Og der er mange af dem, der faktisk er okay sjov. Sådan som Siphon, det er meget griner, når det er der. Yeah, og Blitz, og Solid Gold også meget sjov. Kan vi læse ham? Ja. Ja, han er ramt 50 hvid. Nice. I det. Her kommer hans super mate, når han... Okay, så det der med deres skill based matchmaking. Det... Jeg tror ham, da vi laserede, han måske havde fået ham til en ven med. Han er ramt for at holde et skjold. Skaldet nok. Den er på mig. 1 HP. Nice. Han havde en eller anden AK-ting, han havde tjortet mig med der. Jeg elsker at se det. Er nogen ved os? Idiot. Der er den til sig selv. Ja. Jeg headshotede en. Der er en mere. What? Nej, hvad? Okay, du vil godt sige en idiot, ham der. Sat jeg... Jeg tror måske, jeg fyrede den FG, at cybersekunden fik sat et floor. Jeg ved ikke. Jeg er ikke helt sikker på, hvad der skete. Jo, det må jeg have gjort, for han kan ikke have bygget dernede. Jeg tror... Ej, det er også træls til, at de får kaldt ham den anden idiot, og så gør det der. Så gør man sidste sæson. Bare værre. Nice. Han skulle have en teammate ned, gør han ikke? Han har kraft. Kan du blive kort af 17 sekunder? What the fuck? Han dræbte hans teammate. Ja. Ja. Det er fordi de tænkte, nu nakker jeg jo mig selv. Så skal vi også have en chance. Det var synd, så de valgte at... Ja. Det er derfor. Åh, hvad jeg skal have den der, jeg fik ikke lige en hård løbe. Jeg har dræbt også en sådan anden i solo game. Ah, okay. Okay, så har det lidt bedre. Oh my. Jeg har laseret hans mate. Sikker på, det ikke var ham. Nope, det var det ikke. Lad os se. Ja. Jeg fik ham, men med og med den også nu. Han kommer her, han har fået skjold. Fucking ill. Der var pickaxe mig. Nice. Og det var ganske med. Okay. Der er en ude bag dig. Han er skaldet. Jeg ramte ham lige præcis med det der gav 100. Du ved, jeg ramt. En ramte 100. Shit, Rick. Han havde en guld RPG og bare prøvede at stikke ned i halsen. Perfekt, de er nede, så vi kan bare stå op på kanten og bare laser den ene. Det synes min yndlingsting gør herovre godt. Jamen det er fucking age, når det sker for en selv. Men ja. Skaldet. Nu ligger der en FG her igen. Don't do it. Okay. Tag den bagerste. Vent, han sætter sig ind i helikopteren. Nej, han går på rampen. En nok. Jeg gætter på cones. Ja, yeah, han mistede dog. I was right. Oh my god. Jamen, sådan er det jo. Hvem skal vi være surprised mere? That's how the game goes. Han har ramt 90. Okay. Han er død for lige. Nej! Nej! Nej, hvor har han? Kom! Ja, vi... Hvad så? Jeg forstår ikke, hvordan de ikke så os i første gang. Vi stod sådan og hoppede rundt og kiggede efter dem. Og så sætter han sig bare på en ramp. Kæft, han bokker. Nej, hvordan skal man... Nej, kan vi ramme ham der? Nej, det kan man jo ikke. Hvem skal man sigte efter? Altså, hvad? Okay, han headshotter mig lige.
sætter mig lige her. Han blokkede launchpadden af. Oh my god, han løb over. What? What? Kan du komme herned? Jeg har floppers. Nej. What the f... Altså, hvad fanden? Ja, yeah. GG. Okay, fedt. Jeg kan ikke høre noget. Eller se noget. Det er jo fedt. Jeg tror ikke, vi ved, hvor jeg er henne, præcis. Vi fører sig dig. Holy shit, du blæser. Finish him. Åh, køn af guden! Åh, Eldans, hvor er den henne? Det er lige mig nu. Skynd dig, inden så kan du ikke have reboot. Jamen, jeg fik Eldans. Jeg har ikke tid til. Ej, der det er lidt ærgerligt over, at jeg ikke lige har quickbindet Eldansen. Det kan jeg godt se. Det har jeg. Ja. Yeah. Prøv at lige skulle... Ej, den gamer vi lige. Hvis vi satser lige på, at vi ikke bliver læsende så. Jeg vil bare gerne hygge mig, jo. Det får vi bare ikke. Nej, det kan man nemlig ikke. Nej, de der ting er ikke endelig så. Nej. Vi kan lige tage den her slipshock herovre. Fuckfield. Kom her. Ja, yeah, det er fint, de kan holde i bund. Jeg har godt set det. Prøv lige at være. Vil du ikke have minis? Jamen, der er egentlig der. Oh. Nå. No. Oh my god. Det er sådan her, man gør. Det er big brain plays, det her, Bømse. Ej, jeg har ikke en med en kat på. Men den ser faktisk også glad nok ud, den her papkasse her. Jeg tror, det er mig og en anden spiller, så de to der. Yep. Jeg tror, dem der rigtig gerne vil vinde. Det tror jeg også. Hvis han gør det. Oh my god. Åh nej. Fuck! Min... Det er solospilleren, der skyder efter dig. Hvorfor fuck? Hallo? Du har set de andre to lige sammen. Hvad du har gang i? Fedt. Hvis jeg var på en konsoler, det er ikke meget bedre. Det er også grænner, de ved det. Fedt. Hvorfor der er ham den anden, der begynder? Ej, fucking bitch, nu har du jo tabt din spade. Ja. Ja. Åh, please. Okay, jeg håber, ham er solospilleren, men ja. Yeah. Godt. Gør det. Gør det ved ham. Gør det. Gør det. For eksempel, ham der lidt løg ikke mine chancer. Men de andre, de vil lige under meget gerne vinde. Jeg ved ikke, om jeg holder med, Bømse. Det er ikke, for ham der tryharder lidt for mig til min stil. Ja, lidt. Men de der to... Nej. Hvorfor vil du nogensinde gøre det der? Altså, hvis du ser, han er på controller ham der nu jo. Det er... Sådan skal man jo lige tjekke inden. Hvor kæft mon ædes ellers. Fuck, han er dårlig. Han ramte ikke en sted. Bedste våben, jeg tager den med. Der er 6 minis. Jeg har allerede 12. Nå, okay. Du bliver 18, eller hvad? So rugged. Jo. Oh nej. Se, det er jo også lidt akavet, kan man sige. Altså, jeg ramte vand, vil jeg lige sige. Jeg kan også se det. Nå, kunne jeg få de der rockets, der du så meget gerne vil give mig, som du endte med at dø på grund af det? Nå ja. Han har 115.
Han er knocked. Nu skal jeg shake. Nå ja. Arm 115. Hvorhenne? Lige hernede med mig. 1 HP. Hej! Don't mind me, just passing by. Jeg har holdt den herfra, hvis det er. Badum, bom, bom. Det går ret godt med den her RPG lige nu. Lige ned der. Okay, der er en medkit. Okay. Det er det, jeg mangler. Der er en fisk heller oppe i tørret. Okay, og så er det en med grab, han kommer med dig. What? Okay, de er sammen. Var det lige et one pump? Yep, to. Fuck, jeg var sikker. Fedt! Han er ude for ham. Nej, jeg skrev ham ellers 100. Oh my god, det var altså godt. Altså, det var imponerende, at han lavede det mod dig, det der. Men den der grappler, den er simpelthen så strong, når man er den eneste, der har den. Get laser. What the? Hun har 1 HP. Fedt! Det er ikke en controller-spiller, hun har mistet ikke mit hoved. What? Hun har 6 HP. Bimse, har du hørt det? Det var så ikke. Jeg skider mig igennem min egen... Ja, hvad så? Sæson 2 er blevet extended. Hvor lang tid? En måned. Mener du det? Ja, den slutter nu den 4. juni. Ej, det er mere end det, er 2 måneder. Der står, at de vil... Og man vil komme frisk gameplay ind, flere challenges, masser af XP og nogle surprises. Altså hvis... Okay. Hvis det surprisen er, at de fjerner skill-based matchmaking. Så tager jeg gerne 2 måneder mere den her sæson. Men hvis de beholder skill-based matchmaking, så fuck af, Epic. Helt ærligt. Så kommer der ikke fucking Fortnite-videoer på min kanal i 2 måneder. Nej. Oh my god. Ja. Nå. 2 måneder mere. Nej. Det er god timing. Lige du, jeg sad og kiggede på mine emotes. Lige når du sagde 2 måneder mere, der var kom jeg på den der sat trombone og hvad den der.